Femern AS er for alvor nu flyttet ind i det gamle hotel, der ligger her i Rødbyhavn i udkanten af byen ned mod havnen. Og det her, det er altså stedet, hvor Femerns tilsynsførende ingeniører holder til og holder øje med hele byggeriet af Femern-tunnelen. Vi var her for præcis 2 år siden. Dengang, der var det her altså en kæmpe byggeplads, hvor håndværkerne var ved at omdanne det gamle hotel til det, der altså skulle blive til et stort kontorlandskab med kantine og udstillingslokale. Og lad os starte med at se et klip fra dengang, hvor vi var på vej ind for at se på byggeriet. Det er simpelthen hovedindgang. Det er jo lidt svært at se, men det her det bliver faktisk den nye hovedindgang, vi kommer til at have til bygningen. Hele den her del blev selvfølgelig også renoveret på et tidspunkt. Ja. Et skridt ad gangen, som vi siger. Et skridt ad gangen. Ja. Det vi står inde i her, det er receptionen til bygningen, som har ligget som hovedindgang for det her hotel, siden det blev bygget i begyndelsen af 60'erne. Vi har også gemt den gamle receptionsdisk, som ligger nedenunder det her træ. Nå. Så vi på et tidspunkt kan tage en vurdering af og så sige, jamen, er det noget, vi kan bibeholde, og kan vi bruge det? Det kan jeg godt se. Det er jo gammel hotelreception, det her. Disken, den bevarede ikke, den gamle hoteldisk. Vi forsøgte, men vi blev nødt til at lave en ny. Ja. Og vi har ligesom forsøgt at have det samme udtryk, som man havde dengang. Ja. Og det er stadigvæk hjertet i bygningen. Altså, hvad bruger I huset her til? Huset bruger vi til at koordinere alle vores byggeaktiviteter, som handler om at have overblik over, hvor projektet er på nuværende tidspunkt, og styre anlægget. Og hvor mange er det, der arbejder her i huset? Altså det er flydende, fordi der er en del aktivitet andre steder også, men det er et sted mellem 50 og 70. Derudover kommer der en masse både rådgivere og en masse af vores andre kollegaer, som så for eksempel har møder her. Ja. Og så tager de mødet herfra. Ja. Og så er der alle gæsterne? Så er der en masse gæster, og det er vi glade for, det at fortælle om vores projekt. Inde i besøgscenteret. Hele den del, vi står ude her, det bliver udstillingscenteret, der hvor folk er nysgerrige. Folk kan komme ind og se, hvordan det Femern kommer til at blive bygget. Og så kan de også se en historie fra, da det var hotel engang. Ja, okay. Og vi har også en sjov historie med sådan noget som derovre. Der har vi en gammel pejs. Nå ja. Og den pejs, den har været i det der afslapningsrum, der har været det tidligere hotel. Og vi har simpelthen sagt, det er synd at rive den ned. Ja. Altså en det er altså ikke noget, man normalt har i en kontorbygning. Jamen det er det. Ja. Der er ikke ild i den. Ild. I bruger den ikke mere? Nej, det er ikke. Nej, den er ikke sat til. Men ellers ligner lokalet ikke sig selv fra den gang. Nej, så er det blevet renoveret en del. Ja. Hvad er det, I bruger lokalet til? Altså, vi bruger det til information omkring vores projekt. Og har en del rundvisninger, og så har vi selvfølgelig en del gæster, der bare kommer ind fra gaden. Ja. Og har mulighed for at se alle de forskellige detaljer, der er om projektet. Så alle kan komme? Alle kan bare komme, ja. Og der er åben hver dag. Okay. Og rundvisning, hvad er det for nogle typer af rundvisninger? Det er meget forskelligt. Det er alt lige fra seniorklubber til arbejdsrelationer til foreninger, som kommer her og får en grundig introduktion i projektet. Ja. Og får at vide, hvor vi er på nuværende tidspunkt. Men modellen der, det er sådan der, hvor man virkelig kan få en fornemmelse af, hvad der foregår? Præcis. Skalaen er 1-700, og der kan man så få et detaljeret overblik over, hvad det der foregår, når man både støber elementerne og sejler dem ud. Ja. Trappen er jo den samme. Ja, altså da vi var her sidst. Alt var jo skrællet af. Ja. Her kommer vi så op til vores store kontorlandskab. Planen er, at vi skal sidde cirka 75 medarbejdere hernede. Okay. Hele maskinen, der ligesom skal drive processen med at få tunnelen lavet. Men hele det her, det var restaurant på det gamle hotel. Okay. På stueetagen og første salen her, der har vi fjernet alt, der hedder indvendige vægge, for ligesom at have muligheden for at starte forfra, så vi kan få sat lige præcis det præg på bygningen, vi gerne vil, til det, vi skal bruge den til. Er det blevet, som I sådan havde forventet og set for jer? Jeg tror ikke, der var nogen, der har set det her for sig. Jeg vil sige, at det er blevet bedre, end vi havde forventet. Ja. Det har været en lang rejse, men... Det er jo noget at altså, omdanne, kan man sige, et hotel, ikke? Jo. Til noget helt andet, en helt anden funktion. Altså, jeg vil sige, at der var mange gange, da vi var i det, hvor vi talte lidt om hvorvidt det her var en god idé eller ej. Ja. Men der er ingen tvivl om, at det har fået den centrale placering og det formål, som vi har drømt om. Det havde været nemmere at bygge noget nyt, måske? Det havde været meget nemmere at bygge noget nyt. Okay. Det er der ingen tvivl om. Ja. Men det her med at tænke bæredygtigt og sikre, at vi tager noget eksisterende, og så bruger det til noget, som er så centralt for området, det synes jeg er det helt rigtige. Ja. Og heroppe sad Carol. Ja, jeg sidder herovre.
I'm construction coordinator. I have a background as a civil engineer, so basically I review work procedures. I make sure that the contractor lives up to the contractual requirements, and I also go on site to make sure that controls are in line with the contractors. And how come you end up here in Rødbyhavn? You're from Paris? Yes, I'm from Paris. My husband and I, we had been thinking about moving out of France for a couple of years, and a friend of mine told me about the project. And I made a phone call to my partner and I said, oh, there is this job position is in Rødby, and what do you think? And I said, well, let's go and live in Rødby. Right. So now you moved here with the whole family. Yes. Our daughter really enjoys life in Denmark. She already speaks better Danish than I do. But you're trying to learn as well? Yes, I attend evening classes in the Lønsborg School. Right. So hopefully next year, if you come back, I might be fluent. Nu går vi op på anden og tredje sal, hvor der er værelserne. Ja. Og sidste gang vi gik derop, der var også gang i håndværkerne, og der så det noget ramponeret ud. Ja. Det er de områder, hvor der hvor der tidligere var hotelværelser. Ja. Og det kan man godt fornemme, altså helt tydeligt. Vi kan se, så bliver der arbejdet. Uanset hvilket rum vi kommer ind i, så står der nogen og arbejder. Jamen, det er helt vildt. Det er jo fantastisk. Og det er på alle planer. Altså, nogle er ved at sætte isolering, nogle er ved at sætte gipsplader, andre er ved at trække el. Og... Der er fuld knald på. Værelserne på anden salen her, de har alle sammen den her størrelse. Ja. Det er en god størrelse til dem, der skal være her en gang imellem, eller til dem, der lige skal bruge skrivebord og sidde og arbejde på alene. Og det samme gælder sådan til badeværelse. Det skal bare lige have en lille gang upshining. Ja, det skal nok lige have en lille hånd. Måske. Ja, en lille hånd. Det ser pænt ud i dag. Det er det gamle gulv. Det er de samme fliser. Ja. Det er sådan set bare blevet malet. I har bevaret noget af det alligevel? Vi har bevaret så meget som muligt. Altså, det har vi jo gjort i hele byggeriet. Men det her var også et hotelværelse før? Man kan sige, det er jo et enkeltværelse, og det er det stadigvæk. Og det vil sige, når man kommer som rådgiver eller medarbejder på Femern-projektet og har brug for i en intensiv periode overnat hernede, så kan man gøre det her. Ja. Så kan man låne sådan en værelse. Ja. Og det kan både være, at vi har eksperter, der kommer rundt omkring i hele verden, stort set. Men det kan selvfølgelig også være, hvis man lige har nogle møder, der slutter lidt sent eller starter lidt tidligt. Sidst vi skulle ud her, der skulle man skrue sig ud og fjerne en plade for at komme ud. Skal den skrues op? Ja, den skal skrues op. Tak. Åh, det blæser. Ja. Nu er der kommet dør. Ja, vi har været lidt large, og så køb en dør. Ja. Du sagde på et tidspunkt, at der er nogle gange, I har overvejet, havde det været nemmere at bygge noget nyt. Ja. Hvad er det, der gør, at I alligevel siger, at vi er glade for at bruge de ekstra kræfter på at ligge i det her gamle hotel? Jamen altså på en eller anden måde, så Femern-forbindelsen, det er jo historie. Altså vi bygger Danmarks historie, og Dan Hotel har også været en del af historien for mange lokale hernede. Det er jo også en del af forbindelsen, ikke? En del af fugleflugtsforbindelsen, ikke? Præcis. Og derfor så synes vi, det har været meget, for det første lå det centralt, men det har også været meget relevant, at på den måde bygge videre på historien. Så det var besværet værd, eller? Det var helt klart besværet værd. Det er det eneste rigtige sted, ikke det her.